Min kameramand Christian og jeg, vi er lige nu på vej hen til en helt særlig by, som hedder Skellebjerg. Og Skellebjerg ligger på Sjælland, og grunden til, at vi er på vej derhen, det er fordi, at vi har fundet ud af, at Skellebjerg er Danmarks mindste by. For at en by er en by, siger Danmarks Statistik, at der skal være en sammenhængende bebyggelse med minimum 200 indbyggere. Så hvis der bor 199 mennesker, er det altså overhovedet ikke en by. Hvert år laver Danmarks Statistik en opgørelse over, hvor mange mennesker, der bor i alle byer i Danmark. Og jeg fandt ud af, at der i 2022 var 5 byer i Danmark, som havde nøjagtigt 200 indbyggere. Men 5 byer kan jo ikke alle sammen være Danmarks mindste by. Så jeg gjorde noget, som jeg ellers ikke er god til. Jeg gjorde mig umage. På Wikipedia kunne jeg læse mig frem til, hvor stort et areal de 5 byer dækker. Og ud af de 5 byer havde Skellebjerg det mindste areal. Så dermed havde jeg altså fundet, hvad jeg mener er Danmarks mindste by, Skellebjerg. Jeg kunne forestille mig, at der ikke sker så meget i Skellebjerg. Altså jeg kunne forestille mig, at det keder sig ret meget. Ej. Der er jo ikke andet end veje og nogle huse. Du skal tale pænt om den by, vi ikke engang har besøgt endnu. Ja, ja, Christian. Men altså. Ved du, altså jeg har snakket med en, som bor i byen, som har sagt til mig, at det er vildt lang tid siden, at de har oplevet noget i byen. Jeg kunne i hvert fald rigtig godt tænke mig, at vi overrasker Skellebjerg med en byfest i dag. Ja. Hvor at vi skal prøve at se, hvor mange vi kan få til at dukke op fra byen. Mm. Og vi skal fejre Danmarks mindste by i dag. Har du stor erfaring med at lave fester? Overhovedet ikke. Mine damer og herrer, vi er ankommet til Skellebjerg her. Men nu skal vi ind i byen, og vi skal ind og mødes med Mathias og Nikolaj, som bor i byen. Fordi de har nemlig sagt ja til at vise os rundt ind i byen. Jeg tror, det er sikkert sådan nogle gamle pensionister. Det her store grønne areal her foran kirken, det har jeg spærret til, at vi kan holde en byfest. Jeg har snakket med politiet og det hele, Christian. Der kommer hoppeborg, der kommer pølsemand, der kommer slotrejs, der kommer popcorn. Det er jo gratis pølser, vi kommer til at give ud til folk. Jeg tror, alle i byen dukker op til den her byfest. Ja, om 2 timers tid vil hele byen forhåbentlig være samlet til min store byfest. Men først skal jeg lige ud og sprede budskabet og se byen. Og imens at vi får en rundvisning af Mathias og Nikolaj, så tænker jeg, at vi giver de her invitationer rundt, som jeg har lavet her, hvor der står, at jeg laver byfest. Mathias og Nikolaj skulle gerne være lige hernede ved den her sø her. Er det jer der, Mathias og Nikolaj? Ja. Yeah. Jeg troede, det var sådan nogle gamle mænd, jeg skulle mødes med. Hvad laver I? Vi står lige og fisker lidt. I står lige og fisker? Er det det eneste, man kan i den her by? Nah. Og I har boet her i byen altid, eller hvad? Ja. Drengene skal nu vise mig rundt i byen og hjælpe mig med at sprede budskabet med min byfest. Og det første, de viser mig, er deres lille bybutik. Hvad er det derovre? Det er sådan noget syltetøj og sådan noget. Altså, så det her det er faktisk den eneste butik, I og har i Skellebjerg? Og så kan man købe æg. Ja. Man kan også købe æg. Det vil altså sige, at når de skal handle rigtig ind til mad, skal de altså lige køre 3 km ud af byen til den nærmeste købmand. Så ikke gå herind og købe, jamen man kan jo kun få marmelade. Hvis man for eksempel nu skal morgenmad, og man sådan tænker sådan, ej, vi har ikke mere syltetøj om, så går man lige over og køber noget marmelade. Så går vi lige over i byens kiosk her, eller butik, og køber marmelade. Okay, så betaler man bare med MobilePay. Christian, den tager du lige. Hvad? Kom nu. Kunne det ikke være sjovt at give det der til en? Det her marmelade? Ja. Er det sådan noget, man gør, eller hvad? Altså, vi plejer at være meget hjælpsomme. Jeg har lige betalt for det. Hej. Hej. Vi kommer for det første med et marmeladeglas her. Jo, tak. Jeg hørte det meget normalt at give marmeladeglas til hinanden. Det havde jeg ikke oplevet før. Eller? Det har du ikke oplevet, så har I løjet for mig. Og jeg håber, at du gerne vil komme til den her byfest, som jeg holder her i dag. Jo, men jeg kan se, om jeg kan nå det. Nu har du fået et marmeladeglas, ja. Så vil du gerne. Vil du ikke? Jo, jo. Han virkede altså ikke sådan vildt glad for den her marmelade. Oh, der kommer også nogen gående derhenne. Jeg skal ikke snakke med dem. Hvad hedder de? Amalie og Oda. Hej Amalie og hvad var det? Oda. I er lige ude og gå en tur? Ja. Ej, hvor hyggeligt. Meget. Det gør I meget her. Ja, det gør vi sidst. Synes I, det er fedt at bo her i byen? Ja. Yeah, det er meget stille og roligt. Det er meget stille og roligt. Der er ikke så meget larm og sådan noget. Hvis der nu virkelig skal ske noget, ikke? Hvor er det så, I tager hen? Altså hvis I nu sådan... Jeg har en idé. Ja, du har en idé. Skal vi ikke tage dem med på tur? Er I med på turen? Ja. Jamen altså, I har vel heller ikke andet at lave, tænker jeg. Jeg har altså allerede fået vildt mange venner i byen, som alle vil hjælpe med at vise byen og fortælle de andre om min fest. Vi er lidt mange her, men det er fordi, vi rigtig gerne vil invitere jer med til en byfest. Yay! I kan lige få sådan en her, sådan et papir, så står der sådan lidt information. Hvor lang tid er det, du har boet her i byen? Jeg har boet her siden 69. Må jeg gerne spørge, hvorfor er det egentlig, at du så stadig bor her? Fordi det er et dejligt samfund herude. Ja? Vi holder sammen. Og I giver hinanden marmeladeglas, har jeg hørt. Ja, ja. Ja, det gør I. Og rødbeder. Og rødbeder? Er det en togstation? Ja. Nå,
Hvad? Det er her, man flygter væk. Man skal trykke på knappen for, at toget stopper. Jeg tror faktisk, det her det er den mindste station, jeg nogensinde har set. Hej. Hej. I kan lige få sådan en lille invitation her til en byfest. Hej med dig. Du er da så glad for mig, hva'? Ja, det kan jeg da godt forstå. Hvor lang tid siden er det, jeg har holdt en fest her i byen? Det er 10-12 år siden, tror jeg, der havde vi sådan en vejfest. Okay. Hej. Halløj. Det går forrygende med at sprede budskabet om en byfest, og der går overraskende nok ikke lang tid i den lille by, før alle kender til festen. Hvad er det for en bil, der er her? Det er en Volvo. Det er en Volvo, og hvad skal I med den? Den skal forhåbentlig repareres. Det er mormors. Hej mormor! Hej. Du bor i byen, ikke? Jo, her. Og det er din bil? Ja. Hvad hedder det? Må jeg gerne give dig sådan en invitation til en byfest her? Det er jo kæmpe events i dag. Ja. Jeg kan nok se, ikke? Der sker noget. Sådan der. Der er YouTuberen jo. Det er mig, YouTuberen. Klokken 16, så er der byfest. Ja, det er dejligt. Og du kommer? Ja. Hej. Og nu kommer du med karameller. Det er kun børnene, der får de voksne for ikke nogen. Nå, jeg får ingen karamell, eller hvad? Jo, du gør. Ja. Jeg vil gerne have en karamell. Jeg vil ikke have papiret skal i postkassen. Det ser I senere, du. Jamen, så lægger jeg papiret i din postkasse. Ja, tak. Fordi det vil du gerne have. Men nu skal vi altså ned til kirken, fordi vi skal have sat den her byfest op. Vi har mega travlt, fordi folk begynder at dukke op om en halvanden time. Ja. Så nu siger vi lige farvel til jer, og tak for rundvisningen. Hej. Hej. Goddag. Grillcyklen, Carsten fra Børnenes Trafikskole. I skal sætte byfest op. Vi har faktisk virkelig travlt, fordi folk begynder at dukke op om en time. Så er der pølser. Nu har vi fået sat pølsevogn op, og så får vi sat borde og stole op. Vi skal sørge for, at folk har noget at lave, men der er virkelig, virkelig run på. Altså, fordi klokken 16, der står folk klar. Det er en rundboldbane. Nu fjerner vi lige det her og tager mig ind her, ikke? Prøv lige at se, hvor professionel Christian. Vær med en quiz om en præmie klokken 17. Vi har lavet en quiz. Men lidt som vi frygtede, når vi slet ikke at være klar til klokken 16 med byfesten. Og beboerne er allerede nu begyndt at dukke op. Folk er begyndt at dukke op allerede, og vi er ikke færdige med at sætte op. Prøv lige at se, hvor mange der dukker op, Christian. Nu kommer politiet, de skal altså lige godkende festen her. Heldigvis så godkender politiet det hele, og vi er nu klar til at holde byfest. Hej alle sammen. Hej. Hej, det er dejligt. Ja. Jeg er virkelig overrasket over at se så mange dukke op her, fordi at, det var virkelig med kort varsel. Vi har lige noget strøm, der ikke virker lige nu, så det er lidt akavet. Så jeg har ikke nogen mikrofon, så jeg prøver lige at snakke højt. Det er sådan, at der skulle være en pølse til alle sammen. Det har jeg betalt for. Og vi er her jo i dag, fordi vi vil fejre, at I... Efter vores research er Danmarks mindste by, så hurra for det! Det er jo næsten hele byen, der er samlet her, og vi håber, vi får strømmen til at virke igen lige om lidt. Men skal vi ikke have en pølse? Skal vi ned have en pølse? Vi håber virkelig, at vi får strømmen op at køre igen. Det virkede lige før. Det er virkelig akavet, at der er ikke noget, der virker. Skal jeg lige hjælpe til her? Der er jo mange, der kommer nu. Du skulle have en Faxe Kondi? Ja. Der skal jeg godt med ramolade i og sådan noget, hva'? Hvad skal du have at drikke? En Faxe Kondi. Sådan der. Så var der en cola og en cola zero. Alle skal bare have pølser nu, Christian. Prøv lige at se. Der er lang kø. Er der slet ikke nogen, der skal have en fadøl? Når I kommer længere bagved der. Og den var der. Efter strømmen er kommet tilbage, og alle har fået gratis pølser, er beboerne virkelig kommet i god stemning, og det hele virker meget vellykket. Det er mega hyggeligt. Ej, det er godt at høre. Det er mega meget fedt. Godt. Det er hyggeligt. Jeg synes, hvis vi prøver, at vi kunne køre det hver weekend. Ja! Yeah. Appelsin! Ej, jeg så ikke godt ud der. Nå. Du ser altid godt ud. Ej, hvor du sød. Det er meget nice, at Morten Winston ligesom er kommet til Skellingbjerg, fordi der ikke rigtig sker noget. Ja. Nej. Ej. Der skal man bare lægge sig på ryggen. Skal vi lige lave en ny en til dig? Sådan der. Der var lige en ekstra øl her. Sådan der. Men imens folk lige hygger og spiser og drikker, så sætter vi lige noget stemningsmusik på, Christian. Nej, vel? Jo. Morten, du mener ikke, du sætter ikke din egen musik på nu. Så, nu kommer der lige noget hyggelig stemningsmusik. Ah. Jeg spiller mig for dækken. Ja. Jeg skal ud og fange dyr. Er musikken for høj, eller? Nej. Vi plejer at høre endnu højere. Vi hører rigtig høj rockmusik, eller hvad? Nej, ikke godt. Du vil gerne have en slåsejs. Hvilken farve? Den blå. Christian, det er så mærkeligt, min musik bare spiller sådan imens folk. Jeg sagde, det var en dårlig idé. Ja.
Jeg er jo vanvittigt dårlig til mange ting, så jeg går ikke ud fra, at jeg kan finde ud af det her. Ej! Ej, jeg ramte blå! Er det ikke godt? Det er det første, jeg går ud til. Nej! Det er også godt! Er der nogen, der vil være med til rundbold? Ja! Kan I reglerne? Fordi jeg ved... Jeg kan godt. Du kan godt reglerne? Ja, jeg har dem. Og det er, Morten vinder hver gang? Nej. Nå. Åh! Oh. Okay, så! Åh nej! Nej! Ej, det er godt skudt, det der. Jeg sagde jo, det var en kæmpe succes med rundbold. De elsker det. Prøv at se, hvor glade de er. Prøv at se, hvor glad ham der er. Ja, så. Og nu er han lidt trist. Efter en hyggelig omgang rundbold, er det blevet på tide at teste beboernes viden med en quiz. Nu vil jeg rigtig gerne lave en quiz med jer. Og der er en præmie på spil. Det er sådan et lækkert, charmerende ophold, kalder de det. Til en værdi af 900 kroner, som man kan vinde. Så reglerne er, at jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål, og så skal I stå på den side, som I mener svaret er. Og hvis man svarer forkert, så sætter man sig ned igen, og så er man ude. Og til sidst, så har vi altså en vinder. Det er en quiz om jeres by. Okay, nu kommer første spørgsmål. Hvor mange bogstaver er der i Skellebjerg? Er der herovre 3 eller herovre 11 bogstaver? Du tror, der er 3, eller hvad? Nå, okay. Og jeg ved ikke lige mere om jeres by, så nu kommer der lige nogle andre spørgsmål. Er I klar? Ja! Hvor mange forskellige pingvinarter findes der? 18 eller herover 19? Og det skal lige siges, det ene tal er jo meget langt fra det andet. Okay, der er sådan lidt uenighed her. Så jeg kan sige så meget, alle jer på den her side, I er ude, desværre. Hvilke dyr i verden har flest ben? 1000 ben. Eller Lycanthropus i herover. I må sætte jer ned. Det var ikke 1000 ben. Hvilke dyr kan ikke brutte? Kænguruer eller er det blåhvaler? I er til højre her. I har desværre tabt. I er ude. Det var kænguru. Ja, jeg havde det her. Ej, det er kraftigt med 30. Hvor gammel er YouTube? 18 år til højre. Er det 15 år til venstre? Så der er en, der tænker, den er 15 år gammel. Nummer 2. Jeg, der sagde 15 år. I er ude, desværre. Nu kommer der et spørgsmål, man bare skal vide. Hvor mange procent fedt er der i en gulerød? 0 til venstre. Eller 3% herovre. Hvis du siger 0, ja. Så har vi en vinder. Du er ude. Der er 0% i en gulerød. Let's go. Nej. Så kan du lige komme et smut ud af byen her. Ja. Tillykke. Jo tak. Jamen jeg giver en stor hånd til, hvad hedder det? Noah. Glæder du dig til at komme ud af Skellebjerg? Ja, der er ikke så meget at lave her. Ej, det er da en fin by, er det ikke det? Det er hyggeligt, men der er ikke noget at lave her. Hvad tænker I, da I fik sådan en invitation? Altså, der kommer en her ude fra byen og bare inviterer med til en byfest. Tænker I ikke, det var lidt underligt? Jo. Ja? Okay. Men alligevel tænker I, men gratis bajer, så kommer vi alligevel. Ja. Lige præcis. Ja. Men jeg hørte, der ikke var nogen købmand i byen. Er det rigtigt? Ja, ja. Det har der været. Man Bunde har været der. Men så skal I køre langt for at handle ind, eller? Ah, 3 kilometer. 3 kilometer. Ah, det er jo en lille lang gåtur. Kan I huske, hvornår der sidst har været en byfest her? Nej, jeg tror ikke. Nej? Jeg aner ikke, om jeg er blevet født der endnu. Kan I huske, hvornår I har hygget jer lige så meget som nu? Nej. Nej. Er det ikke rigtigt? Er det rigtigt? Og imens jeg hygger mig med beboerne og får snakket med dem alle sammen om byen og deres sammenhold, laver Christian en rigtig irriterende Google-søgning, som vender op og ned på det hele. Seriøst. Jeg har lige googlet, hvor stor Skellebjerg er. Morten. Hygger. Vi skal lige snakke. Kom. De der tal der, ikke? Du har sagt hele dagen, at det er Danmarks mindste by. Ja. Det var det kun indtil juni. Nu står du. Det er ikke Danmarks mindste by længere. Du sagde, der var 200 indbyggere i Skellebjerg. Det var i 2022. Nu er der kommet nye tal fra 2023. Der er 5 mennesker, der er flyttet til. Så der er kommet 5 nye til? Der er 5 nye mennesker. Så er det overhovedet ikke Danmarks mindste by mere? Vi står jo og fejrer Danmarks mindste by, og så er det ikke engang Danmarks mindste by, Christian. Jeg har spurgt dig hele dagen, er du sikker på, at det er Danmarks mindste by? Ja, det var jeg sgu da også. Nu tager jeg bare lige mikrofonen her. Nej. Hallo? Er I der? Hej. Hygger I? Du behøver ikke. Det er bare lige fordi, at det der sker nu, det er, kan vi lige få slukket det her? Ja, bare luk det ned. Kan vi lukke pølsevognen deromme? Det der sker nu, det er, at vi simpelthen lukker festen ned. Jeg er kommet her for at fejre Danmarks mindste by, men jeg har simpelthen fundet ud af, at der er flyttet 5 nye til byen. Så det er ikke Danmarks mindste by mere? Det er ikke ordentligt. Hvem er de 5, der er kommet til? Det er jo ødelagt nu. Der er ikke noget at fejre. Der er ikke mere at fejre. Nu lukker vi ned. Og så, ned med den. Ned nu. Og så må I faktisk bare gerne smutte nu alle sammen. Der er ikke mere her at hente. Vi slukker slåsejs nu. Kan vi ikke lide? Så hvis I bare lige går lidt hurtigere hjem, så... Vi må have en pølse!
Nej, der er ingen pølser. Så, nej, men der er alligevel ikke noget at fejre her jo. Men det var hyggeligt, så længe det var. Husk at subscribe derude.